Hjalte Bo Nørgaard har i starten af forsæsonen vist sig som styrmanden på AGF's midtbane. AGF TV har talt med midtbanespilleren om holdets svingende præstationer og om mødet med sin gamle klub FC København. Hjalte, I har haft en meget ujævn start på forsæsonen her med en sejr og et par nederlag og nogle uafgjorte. Og det er for os, der står udenfor, så kan det være svært at se, hvor formpinen den ligesom vender op eller ned. Hvordan synes du selv, det går? Ja, altså, som du selv siger, så har det været lidt svingende, og det må du nok sige. Jeg synes egentlig, vi startede meget godt. En god premiere, og gjorde det også godt over Brøndby, og så fik vi et hak i tuden mod Horsens. Og så fik vi en god sejr i Midtjylland, og så kom vi ned på jorden igen her sidste gang. Så nu er det vel tid til at rejse sig igen og få 3 point i Silkeborg. Men kan du forklare, hvorfor at de her store udsving, de er? Nej, det kan jeg ikke, og det er det, der det er det, der er lidt forunderligt at charme med fodbold, at sådan noget kan ske. Selvfølgelig vil vi godt være rigtig stabile, og vi synes egentlig, at vi har fået en stabil start på sæsonen også, hvor vi så gode, og det hele så fornuftigt ud, og pilen peger i den rigtige retning. Så kan man sige, at vi er i hvert fald stabile på den måde. Hvis vi vinder mod Silkeborg, så er vi stabile. Og lidt om din egen situation. Altså, du har fået rigtig meget spilletid her til at starte med, oven på din lange skade. Hvordan synes du selv, hvordan har du det? Hvor langt er du fra Elbos topform? Jamen, jeg har det godt, og bilen peger i hvert fald den rigtige retning for mig, så det er rart, og jo flere kampe, som jeg spiller kontinuerligt og i træk, så bliver det også endnu bedre, så der skulle da forhåbentlig stadig være noget at gå på. Og så på mandag, så tager I imod ligaens tophold, dit gamle hold. Hvordan bliver det at møde dem igen? Jamen, det bliver sjovt. Det er altid sjovt at møde FCK og måle sig med de bedste i Danmark. Og vi har været på besøg derovre 2 gange, og det gik fornuftigt. Vi har i hvert fald fået 2 point, så det kunne være rart at få 3 i hvert fald også på mandag. Så det vil vi da gå efter, men vi ved selvfølgelig, at det bliver en rigtig, rigtig svær opgave. Men hvad skal I gøre anderledes til kampen mod FCK, som i forhold til kampen mod f.eks. Sønderjysk? Jamen altså, det bliver nok en lidt anden kamp. Altså, FCK er som regel meget dominerende. De kommer garanteret til at have bolden meget. Vi skal selvfølgelig stå kompakt og lukke ned for deres spillere, især Andoje. Og så ved vi, at vi er rigtig farlige på kontra. Og så, når vi får chancen, så kan det være rart også at sparke dem ind. Jo. Til sådan en kamp, giver du der Peter Sørensen nogle fifs, eller er det så lang tid siden, så du ved ikke mere end nogen andre? Nej, jeg ved nok ikke så meget mere, men altså, det er jo et hårdt program, og der bliver spillet mange kampe i øjeblikket, så... Men jeg er sikker på, at trænerne de følger godt med, hvad der sker i de andre klubber, og ser også en masse videoer, så de har nok godt styr på tingene.